Vi skal her se på det at gange en vektor med et tal, og det bliver illustreret som et taleksempel. Vi ser en vektor a og en anden vektor, hvor der står 1 gange a. Og 1 gange a, det er jo bare vektor a selv, og vi kan se, at den har selvfølgelig, altså vektoren 1 gange a har selvfølgelig samme størrelse og retning som vektor a. Hvis nu ændrer et tal til et tal, der er større, jamen så får vi en ny vektor, der er selvfølgelig, eller der er længere end en vektor a. Og det vi også lægger mærke til, det er, at når vi ganger vektoren med et tal, jamen så ændrer vektoren jo ikke retning, så længe tallet er positivt. Det er kun længden eller størrelsen af vektoren, der bliver ændret, når vi ganger vektoren med et tal. På den måde kan vi ved at gange med tal større end 1, så kan vi forlænge en given vektor. Hvis nu forestiller os, at vi ganger vektoren med et tal, der ligger mellem 0 og 1, jamen så er der jo tale om, at vi forkorter vektoren. Retningen har vi ikke gjort noget ved. Det er stadigvæk den samme. Hvis vi derimod ganger med negative tal, så får vi lige nøjagtigt vendt retningen 180 grader. Og vi kan prøve at se her i det her tilfælde, hvor vi ganger med minus 1, jamen så har vi en ny vektor. Den har nøjagtigt samme længde som den oprindelige vektor a, men den er lige vendt 180 grader. Ganger vi med tal, der er altså større negative tal, jamen så får vi en længere vektor, der blot peger den modsatte retning af den oprindelige vektor a. Og på samme måde, hvis vi har et tal, der ligger mellem 0 og minus 1, jamen så har vi også en kortere variant af vektor a, der er vendt 180 grader. Så når vi ganger en vektor med et tal, jamen så kan vi på den måde forkorte, forlænge eller vende vektoren om og forkorte og forlænge i modsat retning. Det var slut på gennemgangen af at gange en vektor med et tal.